Galahad, come in. Velkommen til Eurogamers Detaljerytterne, programmet med de to sure mænd, mikrofonen og de mange spil. Mit navn er Mark Elsberg, og med mig som altid, der har jeg Johannes Wörths. Hej, hej. Hej, Johannes. Nå, så skal vi snakke om The Order 1886. Skal jeg snakke om det? Jeg har tvunget dig til at være med i denne her episode for at skulle snakke om The Order, for jeg mistænker dig for, Johannes. Jeg har hørt nogle ytringer fra din mund, som ikke og særlig positiv angående The Order, så jeg forventer, at du er rigtig, rigtig sur mand i dag. Det er nok et meget godt bud, Mark. Men anyway, hurtig introduktion til The Order til seerne derude. Sonys helt store PlayStation 4-satsning, udviklet af Ready at Dawn, der jo ikke rigtig har begået sig i konsolregi før. De har primært lavet PSP-spil, blandt andet nogle af de håndholdte God of War-spil. Men de har altså fået lov at lave denne her store PlayStation 4 eksklusiv The Order, som er et umådeligt flot spil. Men hvor at vi måske godt kan blive enige om, at sådan det rent spilmekaniske er lidt tvivlsomt. Men Johannes, jeg synes, du skal få lov til at gå lige i flæsket på The Order. Hvad synes du? Mark, det er ikke et spil. Og jeg, det siger en person, som rigtig godt kan lide de her gå-simulator og gode historier og sådan noget. Jeg er sådan set ligeglad, hvilket udtryk et spil eller en oplevelse tager i bund og grund. Så længe den er underholdende eller inspirerende eller tankevækkende eller et eller andet. Det vigtigste for mig i spil har altid været historien. Det vigtigste i fiktion generelt har altid været den gode historie. Så det gør mig egentlig ikke så meget, at der ikke er så meget gameplay i spil. Problemet med The Order er, at det er et middelmådigt til dårligt skydespil med en horribel historie og en fuldstændig hjernedød pacing. Det er det underligste spil, jeg nogensinde har spillet. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan det blev lavet. Jeg forstår simpelthen ikke The Order. Det er et på alle tænkelige måder rædselsfuldt spil. Men nu forvirrer du mig, Johannes, fordi først så siger du, det er ikke et spil. Så siger du, det er et spil, et middelmådigt skydespil. Ja, det er lidt et spil. Lad os medgive det. Det er et spil i cirka 20 minutter eller noget af den stil. Men lad os lige dvæle ved det et øjeblik, fordi nu er det jo detaljerytterne programmet, hvor vi snakker om detaljer ved computerspil, og det her med, hvad egentlig er et spil, hvad er det egentlig for noget, det synes jeg godt lige, vi kan vende i forbindelse med The Order, fordi det er jo en interessant tankemåde, eller hvad man skal sige. Hvad er et spil? Ja, nu driller jeg også lidt, fordi jeg også skal være den første til at... Altså, jeg kan huske dengang Gone Home udkom for halvandet års tid siden, hvilket jo bredt er min yndlingsspil fra 2013, hvor der var rigtig mange, der sagde, åh, det er ikke et spil, du går bare rundt i sådan rum og sådan noget. Ej, jeg er skidelig glad. Så længe en oplevelse er god, så er jeg ligeglad med formatet i bund og grund. Så det betyder ikke ret meget for mig, om det er et spil. Så det er ikke rigtig det, der er problemet med The Order. Der er masser af, du bevæger dig jo i The Order. Der er masser af interaktion og sådan noget, en gang imellem i hvert fald. Problemet for mig er bare, at det er så mega kedeligt, det man laver. Altså det er en lang korridor, hvor spillet meget sporadisk giver dig lov til at løbe, og endnu mere sporadisk giver dig lov til at skyde meget, meget kedelige fjender. Og resten af tiden, så går du igennem den samme korridor, som så ser lidt anderledes ud, fordi du er forskellige steder henne. Mens du er tvunget til at gå, og kan ikke løbe, fordi spillet prøver kunstigt at strække længden ud, og prøver at få dig til at blive interesseret i en anden bizarre historie, der overhovedet ikke hænger sammen. Men hvad... jeg kan ikke finde et positivt punkt i forbindelse med min oplevelse med The Order. Jo, det er ret pænt. Det ligner lidt, der er nogen, der har smurt vaseline ud over linsen. Det er sådan et meget klassisk trick for at få et spil til at være pænere, end det måske i virkeligheden er. Men det er super flot. Det vil jeg da gerne med at give. Jeg er bare lige glad. Det betyder ikke noget for mig. Ja. Ja, altså jeg anmeldte det jo til Eurogamer, og altså jeg deler mange af dine synspunkter. Jeg synes også, det er sådan et altså på en eller anden måde et interessant spil. Jeg vil kalde det et spil, fordi der er trods alt elementer af interaktivitet i det. Og jeg synes, det har nogle interessante ting. Selvfølgelig er der hele det tekniske aspekt det her med, jamen har Ready at Dawn, har de lavet et spil nu, et framework, en engine, som ligesom kan være et udgangspunkt for andre AAA-produktioner at kigge på, når de ligesom skal definere morgendagens grafik. Det er så, hvad det er. Sådan rent spilmæssigt, jamen der er det jo i den her genre, som jeg vil kalde filmspil. Altså de her, som prøver at være film, men hvor der er elementer af
sådan helt basale elementer af interaktion, ikke? Altså som jo man altid har haft i spilbranchen, altså helt tilbage fra Dragon's Lair, som kom på Laserdisc, ikke? Som jo var en tegnefilm, hvor man havde de her enkelte øjeblikke, hvor man kunne trykke, og så kunne man præge handlingen i en eller anden retning, ikke? Der er selvfølgelig trods alt mere interaktion i The Order. Sådan. Det er ikke en god ting, fordi det er en virkelig dårlig interaktion. Ja, jeg er helt enig. Altså kriteriet for, om noget er godt eller dårligt, skal jo ikke være, hvor meget interaktion der er. Fordi hvis man vil lave et filmspil, jamen, så laver man et filmspil, og så må man kigge på, jamen, de elementer, der så er i det her filmspil, er de noget værd? Og som du siger, historien, jeg synes ikke, den er så dårlig, som du gør den til. Den er meget rodet fortalt. Jeg synes, den er meget klodset fortalt, og den giver ikke et godt indtryk i starten, i hvert fald. Pacing, jeg har spillet omkring 3 timer, ja. Og jeg faldt ikke en brik. Det var noget med Kong Arthur og ridderne om det rundt. Lige præcis. Det virkede komplet åndssvagt. Ja. Altså, jeg vil sige, hvis man kører det til enden, og nu er det jo ikke, fordi det er meget længere end 3 timer, ej, det er overdrevet. Det er jo de der 8-9 timer, eller sådan noget, tror jeg kom igennem på, ikke? Det forklarer lidt sig selv, når man kommer længere hen i spillet. Fordi ligesom dig, Johannes, sad jeg også i starten og tænkte, hvad i alverden foregår der her, ikke? Og man får sådan brudstykker og alt muligt, og det hænger ikke sammen, og der bliver nævnt nye navne hele tiden, og så er der lidt Kong Arthur, og så er der lidt gotisk fiktion, og så er der lidt, jamen altså, det er et sammensurium, miskmask, alle mulige forskellige ting, ikke? Men det forklarer lidt sig selv, når man kommer længere hen. Så det giver ikke et godt førstehåndsindtryk. Og det, som du også siger med pacingen, i starten er der meget langt mellem de her steder af interaktion, ikke? Og det er rigtig meget baseret på de her quick time events, som jo er blevet sådan lidt et fyord i computerspil design snak, eller hvad man skal sige. Jeg synes, det er lidt overdrevet. Jeg synes ikke, quick time events i sig selv er et problem. Det kommer an på den måde, de er implementeret. Og i første del af The Order er der rigtig mange af dem, og så kommer der så mere og mere af de her, hvad kan man sige, skydesekvenser, jo længere end man kommer i spillet, ikke? Problemet for mig var, og nu, som sagt, jeg spillede de her 3 timer, og i starten var jeg enormt frustreret over, at jeg ikke fik lov til at gøre noget som helst. Det hele gik sindssygt langsomt. Ja. Den lille smule historie, der var dybt uinteressant. Jeg vil dog også lige sige, at jeg kan sagtens se, hvordan historien kan blive interessant. Det er en meget fed setting og alle mulige ting. Ja. Jeg var bare fuldstændig ligeglad med det, der skete. Der var, altså, det betød intet for mig, det rørte intet ved mig. Så det var mere det, der var problemet. Men mit problem var så det her med, at jeg rendte rundt, og jeg var virkelig frustreret over, at jeg ikke kunne få lov til at bevæge mig hurtigt, eller bare bevæge mig, eller gøre noget som helst af det, jeg troede, jeg skulle gøre i spillet. Da jeg så kom til de sekvenser, hvor jeg så rent faktisk skulle gøre det, jeg troede, jeg skulle, altså, det er en copper-baseret shooter i stil med Gears of War osv., så kædede jeg mig næsten endnu mere, fordi de sekvenser er så håbløst generiske. Altså, der er intet nyt at hente. Det er, AI'en er komplet idiotisk. Jeg kan huske, der er flere sekvenser i spillet, hvor at, når du dør, så er der sådan en underlig dissonans. Du skærmen går bare i sort, og du ikke rigtig se, om du døde eller ej. Det var meget underligt, synes jeg. Men det fik jeg lov til sådan at prøve et par gange igen, sådan en den samme sekvens, og alting sker fuldstændig stringent, som var det på en, altså perler på en snor. Ja. Der er en mand, der sparker en dør åben, løber ud der. Det er sådan en skydetal. Det er Mad Dog med Creep i bund og grund. Ja. Og det interesserer mig bare ikke. Altså, nej, det var kedeligt. Altså igen vil jeg altså til dels være enig med dig, fordi det, især intelligensen, det kunstige intelligens i spillet, hjælper virkelig ikke de her skydetelt følelse, man sidder med, fordi altså ja, banerne, man, som du siger, det er nogle lange korridorer, man løber igennem, så det er altid sådan noget, at du har en skydearena, hvor du sidder i den ene ende, og fjenden sidder i den anden ende, og så skyder I ellers på tværs, ikke? Og den, der vinder, det er ham, der er bedst til at ramme den andens hoved, når det, du ved, man lige kigger op over sin dækning, ikke? For at skyde efter modstanderen. Man sidder bare og venter, du ved, på, at de lige popper deres hoved op, og så bum, okay, så headshotter man dem, ikke? Og de bliver aldrig klogere, og de arbejder ikke sammen, og de prøver ikke at flankere. Det kan de heller ikke, fordi det er sådan nogle korridorbaner alle sammen, ikke? Det er elendigt. Det, jeg til gengæld synes, der fungerer, trods alt for The Order, det er selve følingen af våbnene, synes jeg er fed. Og også, når man kommer lidt ind i spillet igen, så har de faktisk nogle ret interessante våben. De har blandt andet det her våben, der hedder en tamit-pistol, som jeg er helt vild med. Den skyder med sådan noget tamit, og så kan du antænde det her tamit bagefter, og så går det hele op i flammer, ikke? Så du skyder noget tamit efter fjenderne, og så tænder du det, og så er der bare et flammehav og råben og skriner. Det er sådan, altså, selvfølgelig lidt modbydelig, men modbydelig på den der dejlige måde, ikke, som vi godt kan lide, når vi spiller skydespil. Og der har det, altså der har det nogle kreative våben. Der har også den her shotgun, der kan skyde sådan noget gas ud og lamme pjenderne og sådan. Jeg synes, det leger med nogle alternative former for skydevåben, som vi ikke ser ellers i traditionelle skydespil. Igen, encounter-designet
gør dem ikke rigtig til sin ret, fordi at det er kedeligt, og det er ensformigt, og det er hele tiden det her skydeteltsopbygning. Så de bliver ikke brugt 100% på den rigtige måde, men der er elementer i det, som jeg synes, man må rose Ready at Dawn for. Det vil jeg sige i hvert fald. Helt klart, og altså, jeg kan sagtens se, hvordan The Order kan blive et bedre spil længere henne. Jeg synes bare, det er godt nok lang tid siden, jeg har spillet et spil, der virkelig tændte mig så meget af i de første par timer, at jeg simpelthen ikke havde lyst til at spille det mere, på nogen måde. Og hvis jeg skal beskrive, jeg tror, jeg kan bedst beskrive det sådan, at det værste, jeg kan sige om et spil, det er, at det er kedeligt. Jeg vil hellere spille et ødelagt spil, der har nogle sjove idéer, eller altså, hvor der er nogle bugs, eller det ene eller andet, tredje, eller noget er lidt dårligt designet, noget er lidt underligt, eller sådan noget, eller lidt skævt, end jeg vil spille et så sådan indholdsløst, eller originalitetløst spil, som jeg egentlig synes, The Order er. Det lugter bare langt væk af at være sådan grafisk powerhouse, der skal vise, hvad PlayStation kan, og det gør det selvfølgelig også. Der er bare nødt til at være noget mere end det. Og i modsætning til mange af de andre spil, som man måske kan sammenligne det med, altså sådan noget Resistance, Fall of Man, og alle de der sådan lidt tidlige generationer af spil til en ny konsol, så synes jeg bare, at der er noget grundlæggende tomt over The Order, af det, jeg har spillet i hvert fald, som bare gør, at jeg virkelig bare ikke brød mig om det. Det er sjældent, jeg har brudt mig så lidt om et spil, må jeg sige. Der var intet underholdende, synes jeg. Nej. Men jeg kan sagtens se, det er godt håndværk. Det er heller ikke, fordi jeg vil kritisere Ready at Dawn for sådan deres kompetencer. Hvis de, altså, det er egentlig et indholdsspørgsmål. Hvis de har puttet bedre indhold ind i den her meget, meget fint polerede pakke, så kunne The Order sagtens have været et rigtig fint spil. Ja, fordi jeg så bare ikke noget, der var godt i den, eller underholdende, eller noget som helst i den periode, jeg spillede det. Nej. Nej, det er jo selvfølgelig et problem, og jeg, langt hen ad vejen er jeg enig, ikke? Altså man kan sige, teknisk igen, det fungerer. Altså der er ikke, jeg støtte ikke på nogen boks overhovedet, altså i den tid, jeg spillede, ikke? Altså super finpoleret, super skarp oplevelse, der har fokus på det grafiske, og skal vise, hvad PlayStation 4 kan, ikke? Og man kan sige, jamen, nogle gange så sidder jeg selvfølgelig også og tænker på, jo, jeg sidder også og keder mig nogle gange, og pacing er sløv, og mig egentlig, altså jeg har aldrig været begejstret for de her filmspil, men af en eller anden grund, så The Order ramte mig ikke helt lige så hårdt, som nogle af de her andre filmspil har gjort, for eksempel de her David Cage, han laver Heavy Rain og Fahrenheit og helt tilbage, dem, de har aldrig sagt mig noget, altså dem kan jeg ikke udstå, men The Order kunne jeg godt på en eller anden måde komme igennem. Jeg har lidt svært ved at sætte ord på, hvad det er, der gjorde, at jeg kunne komme igennem dem. Det har jeg egentlig ikke helt sådan gjort op med mig selv. Men det er måske også bare, fordi det er så velkendt et eller andet sted. Altså, jeg elsker jo David Cage's spil. Ja. Og det er nemlig sådan nogle spil, der er sådan, de er tilpas underlige. Altså, historien er sjældent sådan reelt god. Jeg synes måske nok, Fahrenheit er det bedste af hans spil, ikke? Ej, jeg synes, Omicron er hans bedste spil, hvis vi går helt tilbage. Sådan, det er David Bowie står og ja, det er mærkeligt. Det er mega sweet. Ja. Men ellers så synes jeg, Fahrenheit er super fedt. Men det er også bare sådan, det er virkelig skævt og virkelig underligt og virkelig anderledes. Og det synes jeg bare, det er et langt stykke af vejen. Hvor The Order er meget sådan, det er en coverbaseret shooter. That's sort of it. Og så har det et eller andet plot, som jeg ikke synes, det formår at få ud over disken. Og for mig blev det bare for meget og for kedeligt. Jeg tror, jeg havde nemmere at kunne acceptere det, hvis det bare var en kedelig, standardiseret, copperbaseret shooter, hvor jeg bare fik lov til at skyde lidt mere og komme igennem nogle sjove områder eller sådan noget. Men i stedet for, så trækker de det bare ned med den her helt vanvittige pacing de første 3 timer. Ja. Altså, jeg synes virkelig, det er bizart, at jeg på tre timer fik lov til at spille, altså styre spillet, hvis vi lige tager de her sekvenser, hvor man går ekstremt langsomt fra. Så tror jeg, jeg styrede noget, der lignede en halv time. Ja, men altså der er meget, altså det er ikke galt, når man læser på internettet, du ved, det er de der 9 timer langt, og en tredjedel af tiden eller sådan noget, det er mellemsekvenser, hvor du ikke kan styre figuren, ikke? Ja. Det passer, altså, og men man kan sige igen, altså er det nogle gange, ja, altså når jeg sidder og reflekterer over det, så er det jo også det her med, jamen er vi bare, du ved, de her sure gamle mænd, der hellere vil spille nogle spil, hvor man kan lidt mere, fordi altså, de order, jeg tror faktisk, der sidder mange derude, som synes, at det her, det, altså, at det er en eller anden, det er en fed oplevelse, altså, de føler virkelig det her koncept med, at de tager del i en film, ikke? Altså, ligesom om, at spilbranchen, også noget af AAA-spilbranchen, er besatte efter det her med at lave noget, der bliver ligesom en Hollywood-film, ikke? Altså, som er ligesom episk og action-præget, og jeg ved ikke hvad, som de her stort opsatte Hollywood-film. Og er de order det? Altså, noget af vejen er det måske,
Og man kan nærmest ikke kende forskel på, hvornår det er filmsekvens, og hvornår man selv spiller. Mm. Hvilket jeg i øvrigt synes er rimelig imponerende. Altså, den går fuldstændig flydende overgang mellem mellemsekvenser og gameplay. Ikke? Nærmest til det punkt, hvor man sidder nogle gange, hov, skal jeg gøre noget nu? Ikke? Ja, altså, mit problem er, at jeg synes, det er en rigtig dårlig film. Ja, rigtig det er rigtig kedelig film med en dårlig historie. Så altså, jeg vil heller ikke sætte mig ind frivilligt og se Battleship i biografen, fordi jeg ved godt, det er en dårlig film, så hvorfor skulle jeg gøre det? Ja. Og det er ligesom om, at der er nogle lidt andre kriterier for spil, selvom de er så meget dyrere, ikke? Jo. Jamen, jeg kan godt lige acceptere at se en dårlig spilfilm, bare fordi at grafikken er flot, og det er bare ikke nok for mig. Og det er lidt der, jeg står af, fordi The Order er absurd flot på mange punkter i rigtig mange sekvenser. Der er klart sekvenser af det, jeg har spillet, hvor The Order er sådan det flotteste spil, jeg har set. Jamen, helt så er der tidspunkter, hvor det er sådan lidt generisk og lidt kedeligt udseende også og sådan noget, men altså, det kører godt. Jeg synes også, at sådan kontrollen og følingen med våben er ganske udmærket og alt det der. Mm. Det er ligesom bare overstyret. Det her filmiske er simpelthen, de er gået for langt med det, uden at de kunne bære det. Ja. Jamen, det er jo det. Altså, og så, ja, så er vi tilbage ved historien, ikke? Og tilbage ved netop, altså, det som jeg også synes, at man bør kigge på spillet, ikke? Altså, man bør ikke når jeg læser rundt omkring på internettet, så hører jeg rigtig mange kritiske røster i form af det her med, jamen, det må ikke være en film, det skal være et spil-agtigt, bare fordi, altså, hvorfor må man ikke lave et produkt, som er mere en film end et spil, eller et eller andet sted i grænselandet imellem? Det har jeg det helt fint med, ikke? Men som du siger, når man så laver noget, der er så meget baseret på historien, og den så ikke leverer varen, så er det selvfølgelig kritisk i sig selv, ikke? Men en ting, jeg godt kunne tænke mig at vende med dig, Johannes, det er også det her med de her quick time events. Fordi det er også noget, man læser derude, at det kan folk slet ikke udstå åbenbart længere. Det her med, at du har de her sekvenser, ikke interaktive sekvenser, og så lige pludselig så skal man reagere på et eller andet ved at trykke på en knap, eller trykke hurtigt på en knap, eller trykke på en kombination af knapper, ellers dør man, og så skal man om igen. Hvorfor er de blevet så... Altså, hvorfor det er blevet et fyrord at have dem med i spil? Fordi jeg synes egentlig, de fungerer fint i The Order. Altså jeg kan godt lide quicktime-sekvenser som sådan. Jeg synes, at et spil, man måske kan sammenligne The Order en lille smule med, det er sådan noget som Azura's Wrath, som jeg elskede. Mm. For det er også bare en film, hvor man en gang skal trykke på lidt knapper. Det er jo et fuldstændig ligegyldigt, hvad du trykker. Du skal nok komme videre alligevel. Mm. Så det er virkelig bare en film, men det er en film, der bliver intensiveret af det, at du har de der få... interaktionsmuligheder. Mm. Og så er det en ret underholdende historie, og det er jo i bund og grund det, The Order mangler. Så for mig, jeg synes, det er håbløst at kritisere spil for at være meget filmisk, eller det ene eller andet eller tredje. Det er ikke et problem i sig selv. Det er et problem, når det, de så erstatter interaktionen med, ikke kan bære det. Ikke fungerer. Ja. Ja, fordi jeg har slet ikke noget mod quicktime events som helhed. Nej, fordi en ting, som jeg netop også vil sige omkring The Order og quicktime events, det er jo, at for mig så det største fyreår i forbindelse med quick time events, det er at straffe spilleren for meget, når du fejler dem. Det her med måske, at du skal se en filmsekvens på x antal minutter om igen, fordi du fejlede et enkelt knaptryk hen mod slutningen af den. Ikke? Og det har man set masser af eksempler på igennem spilhistorien, at de er blevet misbrugt på den måde. Og der synes jeg, at The Order er fint til altid lige at have et checkpoint kort tid forinden, så jeg tror ikke, jeg oplevede at skulle se meget mere end, du ved, 15 sekunders filmsekvens om igen, hvor man lige skal, du ved, forberede sig på, okay, det er nu, jeg skal trykke på X, eller det er nu, jeg skal hamre på trekant, eller det er nu, jeg skal kigge herover og trykke på et eller andet. Altså, og der veksler det lidt op, og det giver som regel nogenlunde mening. Altså, jo, det giver selvfølgelig ikke mening, at man skal trykke på et kryds for at samle en pistol op, men altså, du ved, det giver mening, at man skal kigge hen på pistolen og trykke på et eller andet for at samle den op i en eller anden sådan semi-aktiv filmsekvens. Det synes jeg egentlig, det gjorde fint. Men det er jo bare noget, der deler vandet, ikke? Bestemt, og jeg synes, at der er klart gode ting ved spillet. Jeg synes bare, det er rigtig ærgerligt, at de ikke kan samle det som til en helhed. Og jeg vil stadigvæk holde fast i, altså, i forhold til, hvor mange penge, der er postet i The Order, helt tydeligt er postet i The Order, tydeligt, ja. I forhold til, hvor stor omtale det har fået, hvor meget Sony har satset på det, synes jeg stadigvæk, det er rigtig, rigtig, rigtig underligt, at det er blevet udgivet. Eller at det er blevet lavet i bund og grund. Man kan nok sige, at det har meget til fælles med Rise, der blev udgivet til Xbox One. Yeah. Og også primært var sådan en grafisk præsentation. Så det er vel ikke sådan unormalt, som sådan, at det sker. Jeg synes bare, det er kedeligt. Tror du, vi... her til sidst, Johannes, tror du, vi ser en The Order 1887? Eller lignende spil? Ja,
Ja, det kunne vi nok godt gå hen og se. Jeg tror nok, spillet skal sælge OK. Og når først Sony har dedikeret sig så meget til den her franchise, så kunne jeg sagtens se det lavet en efterfølger. Men det har fået meget kritik, det må man da sige. Ja. Jeg synes, det er meget interessant, at ham her, chefen for Ready at Dawn, er den gigantisk bodybuilder-fyr, som på sin Twitter-billeder står sådan og poserer nøgen konstant, og det er meget underligt. Så jeg skal bruge lidt mindre tid på det vægt, og lidt mere tid på at lave et rigtigt funktionelt spil. Ja, jeg tror, det var ordene, Johannes. Tak for, det var alt for denne uges episode af Detaljerytterne. På gensyn i næste uge. American Frenchman I've ever known. I am a lover of liberty, mon ami. A proper knight must learn to curb his passions. Without passion, monsieur, a man cannot fight. We do not fight men.